Her er det TVM Lolland Falster, der igen melder sig på banen. Vi har i dag tre forskellige indslag at tilbyde. Vi starter op med at kigge tilbage på Lolland Falsters erhvervspris, det store show, der blev holdt på Nykøbing Teater i efteråret 2018. I forbindelse med showet var der også et foredrag med den lokale forfatter og PR-mand Knud Romer. Han fortæller om sit liv. I dag viser vi første del. Ja, men altså dagens anledning og sådan noget, og så er det, hvis den er billig, så køber folk den og sådan noget, og så siger nej. Hvis den er billig, så er der ikke nogen, der køber den, fordi at hvis du sætter et tilbudsmærke på, så er den ikke noget værd. Og derefter skal vi høre musik. Det er sidste afsnit med det lokale band Ikke Noget. De gav jubilæumskoncert i november måned, da de fyldte 25 år. Og vi er nået frem til at høre ekstra numrene i dag. Og så slutter vi af med nostalgihjørnet. Vi skal besøge Gæsser Remise. Det er en optagelse, vi lavede for 5 år siden. Og vi skal blandt andet høre daværende formand Hans Østergaard, som for nylig afgået ved døden. Han fortæller om remisen og hele renoveringsarbejdet. Rigtig god fornøjelse med TVM. Nu skal vi til aftens andet højdepunkt, og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Jeg havde en fornøjelse af at snakke en times tid her i fredags med aftens oplægsholder. En utrolig spændende snak. Jeg blev beriget på rigtig mange områder. Han sluttede af med at sige til mig, nu håber jeg ikke, jeg har snakket øret af dig. Jeg kan ikke huske, om jeg sagde 5 eller 10 ord i løbet af den samtale, men det var i hvert fald utrolig, utrolig spændende, og jeg har glædet mig rigtig meget til det her oplæg nu. Bogaktuel har lige været hernede og holdt oplæg nede i det lokale boghandel, så det bliver brandgodt det her. Vil I ikke hjælpe mig med at give en kæmpe stor hånd til Knud Romer? Velkommen til. Tak skal I have. Nu kan jeg jo ikke se noget af den her række, for jeg kunne godt tænke mig at lave en test for mange, der er født og opvokset her. Ah, det er meget pænt. Så jeg går ikke bare, jeg snakker ikke bare til med sådan nogle usle tilflyttere. Fordi det her, det er jo ikke noget teater, det er Hotel Baltic. Jeg kiggede lige her jeg er gået indtog, da jeg var i første klasse med piger i hånden og dansede boogie-woogie. Og min far, han har stået her med Lions Club og været aktionarius og solgt en masse skram til godgørende formål. Jeg købte bytrommen. Så den står hjemme hos mig, Nykøbing Falster, sådan en stor kovretrum, 1687. Jeg var hen og kigge på Dansk Bygningsassurance, som nu er blevet til en sushi-forretning. Og min fars kontor er blevet til køkkenet. Og jeg har med raseri måtte konstatere, hvordan verdens centrum er blevet forvandlet til udkant. Og det skal vi jo så gøre noget ved. Og jeg er jo ikke erhvervsvirksomhed eller erhvervsudvikler på den måde, men jeg kan fortælle noget om kommunikation, som jeg er ret professionel i. Og for lige at starte, så er det jo sådan lidt underligt at stå her til sådan en erhvervspris, fordi jeg burde jo stå her til en litteraturfestival, og man så må spørge, hvor den er henne. Men jeg var der dagen, og det er ikke fordi, jeg skal ikke bruge hele aftenen på ligesom at sparke til det. Men det var lidt typisk, hvad man ligesom er op imod, da jeg var hernede. For jeg var hernede den 9. juni, det var dagen efter Kort over Paradis var kommet. Så jeg havde været 12 år med at skrive. Og det første, jeg bemærkede, det var, at uret på banegården var gået stå. Og det næste, jeg bemærkede, det var, at uret op på Nobels cigarfabrik var gået i stå. Og så tænkte jeg, hold nu kæft, mand. Altså, for sådan en som mig, ikke? Der er det virkelig sådan noget, der tæller. Ikke? Altså, det er også, når man kommer til banegården, ikke? Så tænker man, altså, hvad skal der til? Altså, nu er bane Danmark jo lidt svært at danse med, men alligevel, ikke? Og der er kommet en 7-11 og sådan noget, ikke? Men den der lukkede café, altså en lukket café og et ur, der er gået i stå, og så op på tåret, og der er buldragende mørkt. Nu er borgmesteren den gode, stakkels mand, som man har en del at se til, fortalte, at der skal være brugt 20 millioner til at udvikle området deroppe, fordi der må simpelthen ikke være så mørkt.
Altså, det går bare ikke. Men så trisser jeg jo, så parkerer jeg jo stedet og er meget nøjagtig med parkeringsuret, fordi jeg ved, at kommunekassen lever af parkeringsbøder. Og lige meget, hvor man parkerer forkert, så siger det klingen, ikke? Og så går jeg op til det, der var Christoffersens boghandler, men som nu er Arnold Busk, alle de her kæder, der overtager vores gågader. Og der har han lavet en vinduesudstilling. Og den er meget flot, den er fyldt med kort over paradis. Problemet er, at der hænger et stort klistermærke foran. Og så går jeg så ind til den her unge mand, ikke, og siger, prøv lige at komme med ud en gang. Ikke? Altså, prøv lige, det er jo en virkelig fin vinduesudstilling, du har lavet, men du skal ligesom vælge. Altså enten skal man se bogen, så må du enten flytte klistermærket eller flytte bøgerne, fordi det er forgæves. Altså man kan ikke se den. Men så må du lige fortælle mig, altså det der røde markat, der sidder på den her bog, hvad er det? For det ser ikke særlig kønt ud. Så det er tilbudsmærke. Siger, jamen bogen udkom i går. Så ja, men altså dagens anledning og sådan noget, og så er det, hvis den er billig, så køber folk den og sådan noget, så siger nej. Hvis den er billig, så er der ikke nogen, der køber den. Fordi at hvis du sætter et tilbudsmærke på, så er den ikke noget værd. Du har lige smadret den. Den kom i går. Den er 295 kroner værd, fordi at 300 ser ud af så meget. Ikke? Og hvad har du gjort? Ved du, hvordan man smadrer en BMW? Det ved jeg ikke. Det du gør, det er, at du sætter en gul splash på den, og så skriver du tilbud. Og så har du smadret BMW for tid og evighed. Det er den nemmeste måde, du kan smadre det på. Vil det være sød at tage det klistermærke af? Jamen, det må jeg ikke. Så siger han, nu tager du det af. Jamen, det ville han ikke. Jamen, så tager jeg det af. Og så tog jeg sagde, det klistermærke af. Så nu koster bogen, den skal nu pludselig blive noget værd igen. Du har lige ruineret den. Du har gjort den værdiløs. Med klistermærke. Nu er det noget værd. Nu står vi ved den. Her er den. Men sig mig en gang. Har du læst romanen? Nej. Nå. Men er du ikke boghandler? Nej. Nå. Jamen, kunne du tænke dig at blive boghandler? Ja. Jamen, kunne du så ikke starte med at læse bøgerne for at blive boghandler? Ja. Har du så læst det, der står på bagklappen? Nej. Ved du, hvorfor det står på bagklappen? Nej. Ja, det har jeg skrevet der for at få folk til at købe bogen. Sjovt nok. Og gæt, hvad jeg har valgt, det der står på bagklappen. Det vidste jeg ikke. Ja, det er nok noget af det kønneste, der er inde i bogen. Men nu vil jeg læse det op for dig. Nu har jeg så glemt den, men den står her. Stynede piletræer og flade marker for en uendelig horisont. Kig dig omkring, sådan ser det ud, når jeg lukker øjnene. Det er ligegyldigt, hvor jeg befinder mig, og hvor i alverden jeg rejser hen. Og man så stod på månen. Jeg behøver bare blinke, og grøften sitrer af græshopper. Ude på overdrevet lugter tangen, og det grønne sund flyder forbi. Jeg bærer falster i mig, fordi jeg på en måde er landskabet. Det var det første, jeg så, og det skabte mig i sit billede, og det kom til bevidsthed og vågnede i mig. Vi blev til samtidigt. Alting var nyt og som en forelskelse, og Gud spillede jo med lærken, der hang højt oppe i sin snor og slog triller. Skal lige springe hen. Jeg har forkortet det på bagklappen, der skal ikke stå for meget. Jo. De hvide lammeskyer græssede i skyggerne på engen, og jeg stod midt i det og kendte ikke til andet. Det var hele min videns og hele min verdens horisont. Hvorfor var der så fladt på Falster? Det var faldet fra himlen. Er det noget af det smukkeste, du nogensinde har hørt, der er blevet sagt om Falster? Ja, det vidste han ikke. Du har da ikke læst så meget. Det er det. Ikke? Altså Emil Aarestrup, B.S. Ingemann og Knud Romer. Godt. Det er jo fordi, jeg elsker Falster, ikke? Jeg er vokset op. Det er mit barndomsland. Jeg består af Falster. Jeg er Falster. Jeg kan også være Falster, ikke? Så siger jeg, prøv en gang. Når det nu er det noget af det kønneste, du har læst om Falster, hvorfor får du ikke tanken, at du ligesom forstørrer det, sætter det op i størrelse, for eksempel i A3? Og så skriver du hymne til Falster, og så hænger du det i vinduet. Fordi, hvor ligger din boghandler henne? Ja, den ligger i Nykøbing. Den ligger på en gågade. Hvad gør folk på en gågade? Ja, de går. Og når de så går, så går de forbi din forretning. Så står der hymne til Falster med meget store bukser. Jeg tænker, hymne til Falster. Så læser de det. Og så, hvor bor folk, der går på den gågade? De bor på Falster. Godt. Så de læser det kønneste, man kan forestille sig om Falster. Og hvis der ikke er en tilbudspris på bogen, hvad tror du så, de gør? De køber den. Det går ud på. Det går ud på, at de skal købe den, for helvede. Ikke? Men så kan du forklare mig en ting. Nu når jeg er kommet herned for at holde et mini-foredrag, og jeg glæder mig til, og jeg glæder mig til at signere min bog, hvis der skulle komme et menneske forbi, hvorfor er der ikke nogen? Nå,
Har du annonceret det? Nej. Det forklarer jo meget. Men nu har jeg ligesom kørt i en time og tre kvarter hernede. Jeg får ikke penge for det. Jeg kommer herned, fordi jeg elsker at nykke, jeg elsker at være, jeg havde håbet på at møde nogle folk, og så er der ikke annonceret det. Og det, som er så grotesk ved det her, det er, at nu står jeg til en erhvervspris, og ikke til litteraturfestival. Jeg burde jo stå her i kraft af, det, jeg har skrevet her. Ikke? Og det, som er så mærkeligt, det er, at da den her bog kom, selvom jeg var op imod meget stærke kræfter, ja, så kæmpede jeg for min bog med foromtale. Fordi jeg ved, uden foromtale, så er der ikke nogen, der ved, at den eksisterer. Der udkommer ekstremt mange bøger. Og på det tidspunkt var jeg faktisk indlagt med nervesammenbrud på en sindssygeanstalt, fordi jeg havde fået grønt stav og blev smidt ud hjemmefra og havde en gigantisk restskat på én gang. Det var altså mere, end jeg kunne kapere på én gang. Og der valgte jeg ligesom, så siger jeg, så inviterer jeg sgu den danske verdenspresse op på sindssygehospitalet. Og det er ikke for sjov. Det er, folk tror, det er et reality show af en branding ekspert. Det er det ikke. Men samtidig ved jeg, at det er uimodståeligt. Det er uimodståeligt at lave foromtale på sindssygehospitalet. Det er simpelthen det galt, der er. Så der kommer Kristeligt Dagblad, Politiken, Berlingske, Information, Jyllandsposten, samtlige aviser. Og at den roman udkommer om 14 dage, er simpelthen fra væg til væg plastret. Det er Godmorgen Danmark, det er Godaften Danmark, det er Deadline, det er alt, hver eneste medie, der eksisterer. Det er som fluepapir, der tiltrækker om det her. Det eneste sted, hvor der ikke var nogen foromtale, det var Lolland Falsters Folketid. Og man undrer sig. Altså fordi, hvorfor ikke vågne op og så løb med den? Tag den. Tag ilden og løb med den. Tag dog ejerskab over det. Det er vores. Det er ikke jeres rådne københavnerpresse. I ender ikke, hvad I snakker om. Nu skal vi lave det, så I citerer os. Nej. Det eneste sted, den ikke er blevet anmeldt, er Lolland Falsters Folketid. Jeg har selv sendt den derned, og så anmeldte de den. Men det var igen sådan, at de leder og kigger efter fejl, og står der noget grimt og sådan noget. Sådan helt, helt vanvittigt. Og skal jeg ikke underholde mere om det, selvom der var nogle gode historier. Jeg fik Tosse Johannes historie med hjem. Men jeg havde jo bedt ham, der boghandleren, om at rykke uret på mit parkeringsur. Og det gjorde han ikke. Så det kostede mig 550 kroner at komme ned og signere bøger til ingen. Det man kan lære af det, det er jo, at kommunikation, hvis man vil have folk i butikken, så nytter passivitet ikke noget. Det nytter ikke noget, at ugerne går i stå. Det nytter ikke noget, at der er et klistermærke. Det alt sammen, det nytter ikke noget som helst. Og selvfølgelig ved jeg, at det er nemmere at komme ned en dag og så tage hjem igen, end det er dag efter dag efter dag og skulle kæmpe med folk, der aldrig nogensinde ville give købe en bog, men kigger efter, om der er et eller andet af plastik, der kan pustes op ind i den bog. Men stadigvæk, hvor er drivkraften, hvor er målsætningen, hvor er motivationen, hvor er kommunikationen, hvor er stoltheden, hvor er værdigheden, hvor er ejerskabet henne? Ja, det er væk. Hvad hedder det? Jeg skal prøve at fortælle jer lidt om kommunikation, for det er det eneste, jeg har forstand på. Det sjove er, da jeg stoppede på Nykøbing Falster Katedralskole, der var faktisk mit første job, var ikke litteraturvidenskab. Jeg startede som reklamemand hernede i Nykøbing Falster, og mit første job, det var Knuthenborg Safari Park. Og der var det, der slog mig, det var, at de foldere, der skulle få folk til at tage hen til Knuthenborg Safari Park, de lå stort set i Knuthenborg Safari Park og i turistkontoret. Og det giver jo ingen mening, fordi hvorfor skal man lægge en folder det sted, hvor folk skal hen? Du skal jo derhen, hvor folk er, for at få dem derhen. Hvilket er det samme, som jeg sagde til ham, det sidste jeg sagde til ham, bogsbetjent, da jeg går derop til Visit Lolland Falster, og så siger, at jeg har fået at vide, at Klaroma må få den gratis. Hvorfor er der så fladt på Falster? Det er faldet fra himlen. Tag den. Brug den. Det er smukt. Og så er der fladt på Falster. Men det er fordi, det er paradis på jord. Og hvis man siger det tilstrækkeligt tit, så passer det. Og så er det for det første passer det, for det andet, så ser folk tingene i det rette lys. Så kan de få øje på det, så sætter man sig på det, så ejer man det, så ser tingene allerede helt anderledes ud. Og jeg tog den der reklamefolder, som jeg var meget stolt af. Og så i stedet for, at den ligger rådende op her, hvor der ikke kom nogen mennesker forbi, fordi de jo sådan set kun bruger Lolland Falster og Sjælland som gennemkørsel til at komme til Sverige et eller andet sted, så tog jeg altså færgen hver morgen kl. 5 fra Rødeby til Puttgarden, og så gik jeg rundt til de holdende bilister, og så delte jeg folder ud.
Og så jeg kunne også tysk og sådan noget, ikke? Og så bad jeg dem om, for fanden, tag et smut omkring Nykøbing, tag et smut omkring Marieløs, tag et smut omkring Knuttenborgs Safaripark, tag et smut omkring godserne, kig dog på stedet, der er så meget råvild, det er det smukkeste sted på jorden, tag ud til Korselitsa, tag op til Pumlenakke, kig på Hesnes, hvad fanden skal I i Sverige, der er meget, meget federe her. Og det er bare idioti. Det er som om, at man mangler gejsten. Eller også mangler man, at man ikke ved, hvordan man gør. For så må nogen ligesom vise det og bane vejen og sige, kære venner, at intet kommer. Intet af noget kommer noget mere. Og når man får en lille sten til at rulle, så kan det udløse lavine. Og dermed slutter vi første del af foredraget med den lokale forfatter Knud Romer. I næste uge samme tid kan du se anden del. Nu skal vi videre til det sidste klip med Ikke Noget. Det er bandet, der holdt 25 års jubilæum sidste år. Vi tager nummer, der hedder Down, mine damer. Can I post it on? Mine damer og herrer, vi skruer tiden 3 år frem i tid. Ja, 2003. Vi laver en plade, der hedder Tem. Den markerer faktisk vores 10 års jubilæum som band. Og det synes vi dengang, høj, hold da, kæmpe med 10 år. Det står ved her 25 år. 15 år siden. Tak. Jeg var jo så, hvad skal man sige, skal jeg på spørge, ikke begynde at tude? I 2002, da mistede jeg min kære fader. Og ham lavede vi faktisk et nummer til ære for. Og det nummer, det lyder sådan her med det. Never see, you see. Fate is yours.
You could never tell me that, that I never ever had a chance to smile. Chance to smile. Cause you could never tell me that, that I never ever had a chance to be. Let's go.
Roskilde! Oh, ja. Ja, vi fortsætter lidt op ad tændpladen. Og et nummer, som er en af vores favoritter, faktisk. Et nummer, som handler om sådan et psykedelisk newborn eller noget ting. Med en masse lille lægge ved det.
glemmer jeg. Huh! Er I klar? Ja! Skål på happiness! Store ord. Tusind tak fordi I kom, mine damer og herrer. Det har simpelthen været en sindssyg fornøjelse, det her. Det var vildere, end vi havde regnet med, vil jeg sige. Tak for det! Fantastisk. Tak for det, mine damer og herrer. Tak for det. Vi tager et nummer. En af vores andre rockballader. Et nummer, som markerer også vores 10-års jubilæum for 5 år siden. Så mine damer og herrer, tusind tak for aften. Jeg håber, I har nydt musikken. Jeg håber, I nyder den her også, mine damer og herrer.
Mor, Angels. Min mor kan godt lide Angels med Robbie Williams. Nej, mor. Kan du modkende det der? Du får ikke nogen julegave over. De kan også godt lide Angels, mor. De kan også godt lide dig. Du er vores enkelte mor. Okay, hvis vi skal spille den her, mine damer, så de er kraftedeme også synge med. Og I vil gerne trække længere op mod scenen, mine damer. Peter, du må også gerne komme længere. Ja, ja. Hvorfor er I så bange for at stå her? Hvad kæft for det dejligt at se jer, mand. Ja, hvad kæft det ser godt ud, mand. Alle heroppe. Oh, tak skal du have. Det er fordi, jeg har hat på. Thank you.
Her i nostalgihjørnet skal vi i dag 5 år tilbage. Vi skal se nogle klip, vi optog i Gedser, og det er i den gamle remise. Den daværende formand, Hans Østergaard, som for nylig er afgået ved døden, får vi et interview med, og vi kommer også rundt og kigger i remisen, da man netop er i gang med at renovere lokaliteterne. Hvor længe har du egentlig været formand for klubben? Jeg har været der i 3 år. Jeg kom ind midt i en periode, hvor Fint Frank Olsen, der bor herude i Birkemose, han har været formand. Han var formand i 3 år, og så brændte hans ejendom, og han fik travlt med en hel masse andre ting. Så jeg overtog efter ham midt i en periode, og så har jeg så været i 3 år nu her i april, og lige valgt for en ny 2-årsperiode. Så. Ja. Så de næste 2 år, så er det i hvert fald mig. Ja, ja. Og så har du det sammen med Ingolf? Ja, vi er 7 i bestyrelsen, og Så er der et par supplanter, som også hjælper os med at lave forskellige ting hernede. Så vi er 8-10 stykker, sådan, når vi får samlet hele flokken til at arbejde med tingene. Og så vi får tid til at lave lidt. Og sætte i stand og gøre klar til håndværker og rydde op efter håndværker og alt sådan noget. Ja, de kan jo rigtig godt svine, de håndværkere der. De ryger når hele taget skal ned, og der skal nyt tag op, så falder der altså af til noget ned på gulvet. Men det er nu, det er Christensen og Dunk inde i Nykøbing, der er det jo, og de rydder meget flot op efter sig. Men der er jo en masse, vi skal køre væk alligevel. Så vi har knald på. Ja, og jeg hørte noget, der var snak om, at der var mulighed for veterantogskørsel her. Vi satser meget på. Meget skal gå galt, hvis vi ikke kører på åbningsdagen den 14. juni. Ja. Der er to operatører. Den, der står hernede, altså Nordisk Jernbaneklub, er den ene af dem, og så er der Østjyllandske Jernbaneklub i Køge. De kommer ned med deres gamle triangel og nogle rystevogne og sådan noget der, så de kommer rigtig veterantog på skinnerne den 14. juni. Ja. Det kunne blive spændende det, hvis det kunne blive optaget igen, så I kan få lov til at køre hvert år i sommersæsonen måske, ikke? Ja, men vi har jo fået tilladelserne nu, så det er kun et spørgsmål om, at vi har materialet klar og har fået lavet det, der skal laves. Der skal nye sveller og ting og sager laves på sporene, inden at vi begynder at... For jeg kan da se nogle steder der har de jo fået nye skinsøm i jo. Ja, altså alt det inde på vores eget område, det er jo fornyet her for 3 år siden. Ikke? Men på strækningssporet til Nykøbing, der skal skiftes omkring 300 sveller og laves nogle sporskifter. Og sådan noget. Ja, det koster jo også en del penge. Jo. Det koster penge, men vi har lige fået til det formål har vi fået 1,3 millioner fra Trafikministeriet. Ja, det lyder til, da dejligt. Til veterantogspuljen. Så ja, I skal hvis, jo deles lidt om det sammen med de med andre. Alle de andre, ja. Men ja, altså, vi er ret sikre på, at vi har penge nok til, altså, der er lavet beregninger på det, så vi ved, at vi har penge nok til, at vi kan lave sporet køre klart igen. Så. Ja, vi håber så, at I får en god sæson i år. Det håber vi, ja. Men altså, når først der bliver ryddet op, og der bliver slået græs, og fejlet og ordnet sig ned, så bliver interessen større, og når vi kommer lidt mere ind i turistsæsonen, ikke? Men allerede i dag, i går i dag her i påsken, der kan jeg da se, at der er der pænt besøg. Så det tegner godt nok. Men ja, vi skal have det til at se lidt mere indbydende ud, så når man kommer hertil. Det kommer jo hen og vejen, ikke? Men der er mange timers arbejde endnu, inden vi er nået så langt.
Det tænkte jeg, det der, det skal overhovedet ikke tilgå, ligesom alle andre stationsbygninger rundt i Danmark, som DSB havde, den skulle reddes. Det er sådan, at jeg kom ind i bevaringsforeningen Gæsser Mis i midten af 1990'erne, og derfra kunne jeg sådan set så følge arbejde, hvad der skete hernede jo. Men vi må huske på, at dengang foreningen blev stiftet i 1987, der overtog vi en faldefærdig DSB-remise, som ikke var renoveret eller rørt noget ved siden 1963. Så det var sådan set en omgang lige, vi fik overdraget jo på det tidspunkt. Og det måtte vi så kæmpe for igennem mange år jo. Og der var mange, der sagde, den remise, den skal røves ned. Jeg sagde nej. På det tidspunkt, der var jeg selv folketingskandidat dernede, og så kæmpede jeg ellers videre både for Gæsser og Mis og Gæsserbanen jo. Og det blev så sådan, at igennem 8 år holdt jeg ud, jeg blev formand til sidst, og så efterhånden, så fandt folk ud af, at jamen, altså, der kunne virkelig ske noget med hensyn til det. Vi fik så et par nye formand jo, og så fik vi også forskellige ting og sager her i Gæsserbanen. Vi fik nogle rådgiver og diverse andre, vi kunne spørge lige så gennem Guldborgsund Kommune. Jo. Og vi begyndte så at søge fonde jo, rundt omkring i Danmark. Jo. Og i 2010, der begyndte det stille at rulle og gå fremad med, at vi endelig langt om længe kunne få penge til den renovering af DSB-remisen, som ikke har gjort noget med siden 1963. Og nu kan man sådan sige, at vi er begyndt at få en remise renoveret frem til den, der så ud fra det omkring den tid, da den blev bygget i første del 1886. Senere kom det i 1903 og 1915, og så blev den udvidet lidt mere i 1941. Så det er en remise, som har en fortid på sig, og sådan set, som kan fortælle mange minder om det her. Det er en kulturperle her i Danmark, jo, og men allerede kan man se det, når man kommer fra færgen af. Jamen herregud, den har vise der, den har fået en renaissance, den må vi ind og se. Lige så rundt omkring har vi jo også andre seværdigheder i turistområdet hernede i Gæsser. Jo. Så det er en af de ting, at Gæsser er opbygget omkring jernbanen, jo. Og det er det, den står den dag i dag som en bevis for. Her var arbejde til alle mennesker, og man kan se over på Stationsvej og Langgade, der var masser af DSB. Eller rækkehus der, hvor personale boede jo, der var han mange arbejde her omkring. Og det er også meget interessant at se, dengang at deres far arbejdede her i begyndelsen af 60'erne, dengang de var sådan mindreårige jo, der kom der brusebad her på remisen jo, og det var det, altså folk de blev valgfaret herover til, altså deres familiemedlemmer det, nu skulle de over have det ordentligt brusebad og det hele der, for det var det pludselig kommet til Gæsser Remise. Og mange af dem, der kommer og siger, ved du hvad, min far arbejdede her i 50'erne, og dengang jeg var en lille dreng, der havde vi brusbadet herovre jo, og det kan jeg huske, og det vil jeg gerne overse, om det stadig eksisterer, det, og om remisen stadig eksisterer. Ja, selvfølgelig eksisterer remisen jo, og sådan nogle historier fra folk, som har haft deres gang hernede, det vil vi meget gerne have med deres historier og oplevelser på. I vinterferien har man for øvrigt åbent på remisen, og man er i gang med at renovere et gammelt damplokomotiv. Det kan du høre mere om i næste uge i TVM. Og dermed er denne udsendelse slut. Du kan nå at finde den på vores YouTube-kanal eller på lokalkanalen her i løbet af de kommende dage, hvor vi genudsender. Vi er tilbage igen på mandag kl. 22, blandt andet med de ugentlige lokale nyheder fra Lolland og Falster. Du kan også tjekke vores hjemmeside tv-m.dk, hvor du kan læse mere om TVM og Multimedieklubben.
Tak for nu og på gensyn.